210 heste. Fedt, mand. Wow, hvad skal der være til det her? Fuck, den er vild, mand. Så det gør man her. Fuck, pæn. Nej, jeg gjorde ikke. Nej. Hvad har du sagt til politiet? Fordi hvis ikke de kan bevise, at vi har kørt race, så vil de aldrig nogensinde kunne dømme dig for særlig hensynsløs kørsel. Kødte om kampen den aften, ikke? Helt med. Du har slet ikke noget med det at gøre. Der er Peter død for det her. Fatter du det? Fatter du det? Hvis vi skaffer 25.000 til dig, hvordan skal jeg så kunne stole på, at du ikke bare bruger dem på et eller andet fucking pis? Kan du ikke stole på mig? Har jeg blaget for dig, hva'? Du har den, mand. Har ikke det?